Jeg forsvarer. Det er i orden. Altså den eneste, jeg gør, er at skubbe, hvis det er. Ja, men det er fint. Har jeg det dækket? Ja, jeg har kigget. Dem har jeg det dækket? Nå, ja, ja. Du har 300 kroner. Ja, jeg har 300. Det er 31. Så gør René bare for os. Det er bare for Raisin hold. Altså seriøst. Ja, det er for mini sådan noget som Kong 2 offsuit eller sådan noget, men altså. Men jeg kruller igennem på dig. Jamen, så er min dreng. Gør mig stolt. Gør ham stolt.